Yes, man. Kom så, Flowey. Lad os få det win. Kom nu, Flowey. Dæk mig. Hvad sker der for dig? Kom nu. Kom nu, Flowey. Stæk mig. Kom nu. Ja, ja. Chill, mate. Hvad er det for en tast, jeg skal trykke på? Hvad snakker du om? Er du helt væk, eller hvad? Kom nu, hvad sker der? Kom nu! Nej, jeg er down. Jamen. Og du skulle forestille dig at være en af Danmarks varmeste. Hey, er du cool? Ja, nu er jeg. Fedt, Flowiis. Lad os så få det win. Prøv lige at se den her. Hvis du vil se, hvor væk du kan blive, at ikke sove, så klik her for at se mere. I min krop. Jeg kan ikke mere.